Velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. Året er lige rundt om hjørnet ved at være slut, så derfor så tænkte jeg, hvorfor ikke lave sådan en video med, hvad er mine planer for 2021. Så jeg har faktisk sat mig ned og lavet et PowerPoint, for hvem kan ikke godt lide PowerPoints? Så lad os da bare springe ud i mine mål for 2021. Helt konkret, så færdiggør jeg min løbetræneuddannelse her den 13. i 2. 21, og det betyder også, at jeg vil komme til at lave planer og programmer til folk, som gerne vil have dem. Det kunne jo være jer, og der skal nok også komme mere på det. Der er også i gang med at blive bygget en hjemmeside, hvor man kan logge ind og se sin træningsprogram. Det går lidt langsomt, men sådan er det. Der skal nok komme i mål på et eller andet tidspunkt. Så bliver jeg færdiguddannet som programmør. Jeg er færdig med min bachelor i softwareudvikling. Det er det, jeg render og laver til dagligt. Udover selvfølgelig at lave YouTube. Ellers har jeg nok lavet lidt flere videoer end bare en enkelt om ugen. Og så skal jeg ud have mig et fuldtidsarbejde. Et 37 timers job. Og det betyder stadig, at der kommer en video om ugen. Så nu har jeg ikke prøvet det. Jeg kan ikke kunne sige det. Hvad fanden skete der der? Nu har jeg ikke prøvet det, men jeg regner med godt at kan lave en video om ugen stadig. Så rammer vi 1000 subscribers her på YouTube, fordi at det er gået stærkt. Altså målet for 2020 var 250, og se nu, vi sidder med 511. Så det er jo en dobling af målet, så må det ikke, at det kan lade sig gøre i 2021 også. Så lad os håbe det, og hvis ikke du er subscribet, så hop lige ned og tryk subscribe, og få også lige din bedste ven til at gøre det, og så er vi der jo snart. Derudover så skal vi lave en masse løberekorder. Vi skal lave 5.000 meter, 10 km, halvmaraton, og så er der faktisk også snedet sig en 3.000 meter ind. Fordi at det ved jeg ikke, det vil jeg gerne prøve. Så det er ingen maraton, fordi at... det er ikke lige min kop te. Jeg vil gerne løbe et, men jeg gider ikke at løbe et all out. Ikke lige nu. Det kan være, det kommer, når jeg bliver lidt ældre og får sådan en midtvejskrise eller et eller andet. Ja, ja. Derudover, så skal vi også deltage i så mange af de her track series meets. Det var overraskende svært at sige. Men ellers så kan I læse det på PowerPointet. Og der er en 4 stykker i København. Og det er jo på baneløb, og det har jeg ikke prøvet før. Det kunne jeg godt tænke mig at gøre i år. Jeg kunne også godt tænke mig at lave noget cross country, men det blev ikke lige i år. Men lad os lige springe lidt videre, fordi nu har jeg jo snakket om, det er sådan målene for 2021. Der er selvfølgelig også mange flere, men det her, det er hvad der sker. Og hvis vi skal springe lidt ud i at se, hvad er min løbeplan for 2021, så har jeg lavet sådan en fin lille tidslinje her, hvor at vi kan se, at den 27. marts, der deltager jeg i DM 10 km landevej, og det skal gå ned, det skal gå stærkt. Håber på en god tid, vi løber i hvert fald all out, og ser hvad det kan bære. Så skal så er jeg blevet inviteret til Berlin af min kæreste. Det gjorde jeg sådan set inden vi var kærester, hvilket er lidt sjovt, men det er en historie til en anden dag. Så Christine og jeg tager forhåbentlig fingre krydset til Berlin og løber Berlin halvmarathon, og det er egentlig bare en hyggetur. Jeg tror egentlig vi løber den sammen. Er planen, og det glæder jeg mig til. Den 18. april, der har vi Strandvejen, 5 km, og det bliver hårdt. Det bliver, der går jeg så all in, at vi skal gerne op og ramme en puls på 200, ellers er den ikke godkendt. Så det skal gøre ondt, og vi skal løbe rigtig, rigtig hurtigt. Det skulle også være en sindssygt god rute, der er blevet lagt op til det, altså virkelig flad, virkelig god, så der kommer en PR, det lover jeg. 8. maj har vi Lillebælt Halvmarathons Festival. Jeg ved ikke, hvorfor det hedder festival, fordi det er det ikke. Men der er Lillebælt Halvmarathon, og hurtigste tid i 2019, for det blev aflyst i år jo, det var en time, 6 minutter og 32 sekunder. Så det er hurtigt. Jeg tror godt, vi kan ramme en top 4 eller en top 5 placering. Og den går jo også lidt op, det her halvmarathon, så det er også noget, man skal tage lidt højde for. Men jeg tror sagtens, vi kan næle den. Det bliver spændende i hvert fald, jeg glæder mig. Og så starter, det var ligesom the main runs, og så starter track series. Jeg ved ikke med København halvmarathon, jeg kan ikke finde ud af, om det blev afholdt. Det ligner lidt derovre i Aalborg, og der gider jeg ikke at tage til. No offense for jer, der bor i Aalborg selvfølgelig. Jeg har været der. Jeg har faktisk lige været over at løbe sammen med Rune og Laurits. Hvad var det? Et marathon.
Hvad fanden var det, det hedder? Aalborg Six Pack Marathon. Der er også en video inde på min kanal, den kan jeg jo ind og se, hvis det er. Nok om det, det er ikke det, vi skal snakke om nu. Track Series, indendørs events, var jeg ved at sige, det er det ikke, men bane events. Og der er, kan vi se, vi starter med en 3.000 meter, så kommer vi over en 10.000 meter, 5.000 meter og 3.000 meter igen. Det er bare fordi det sidste event, det var en 3.000 meter, så hvorfor ikke? Hvis jeg ikke får en god tid den første, så kan jeg jo prøve en gang mere. Og som det smarte øje vil se, så har vi to 10 km, eller det vil sige en 10 km og 10.000 meter. Det er nogenlunde, det er sgu okay. Og så har vi to 5 km, 5 km, 5.000 meter. Og så har vi to 3 km og et enkelt halvmaraton. Vi har sådan set to, men det er kun det ene. Og nu sidder jeg sikkert og tænker og har et kæmpe spørgsmål. Det er, Jonas, hvor hurtigt skal du løbe dem? Fordi det har jeg ikke snakket om. Det er fordi, at, og godt i sport, at jeg har lavet sådan en her, en lille oversigt til de tider, som jeg løber efter. 3.000 meter, det er en 8.35. Der er lidt forskel på 5 km og 5.000 meter, og det samme med 10.000 meter og 10 km, fordi at når man løber på bane, så løber man automatisk lidt hurtigere. Det er lidt det samme som at løbe på et løb, der løber du også bare automatisk hurtigere. Der er ikke noget vind, der er ikke nogen bakker, der er ikke noget som helst. Du skal bare lægge dagen bag ham, der løber foran dig, så skal den bare super meget mos i banditten. Så det er det. Så 5 km, der håber jeg på at komme under 15. Eller håber ikke på, det gør jeg. Kommer under 15, mangler 47 sekunder. Det burde være overskueligt og muligt. 10 km, der havde jeg et mål i år, men jeg gerne vil under 32. Jeg har løbet 34-34 på verdens dummeste rute, vi fandt. Så det skal, der skal jeg lige have en revanche næste år, 2021. Halvmaraton. Det gik heller ikke så godt i år, eller det vil sige, det gik fint, det løb en time 13.47, så det var da en hurtig tid, men der var også et sving, der slog mig ud, og der var noget andet, der irriterede mig ved den rute, vi havde valgt. Så jeg kunne godt tænke mig at prøve virkelig at give den et ordentligt forsøg. Og det er sådan set mit mål for 2021, sådan meget løbeorienteret, ikke sådan, jeg har også andre mål i livet, jeg godt kunne tænke mig at opnå i 2021, så det her, det er mest om løb. Så det er hvad jeg skal. Jeg kunne også godt tænke mig at høre, hvad I har af mål for 2021, sådan rent løbemæssigt. Det er også bare, hvis I har nogle andre mål, der er fede at have. Så skriv dem ned i kommentaren. Og ellers så var det her videoen for den her gang. Og så ses vi ellers bare næste tirsdag til endnu en video. Og husk, glem ikke at subscribe til kanalen. Hej.